Her er TV Midtjylland. TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område. Vi sender hver dag 14.30 til 15, 16 til 16.30 og 22 til 22.30. Du kan altid se eller gense vores udsendelser på tvmidtjylland.dk eller på vores YouTube-kanal. Tungen lige i munden for at holde styr på alle personerne i det. Men ja. Det kan også være godt en gang. Det kan også, og det er jo godt for vores hjerner, siger vi. Ja. Nå. Men så kan jeg sige, at jeg har noget anderledes nemt her. Det er giftmasken af Sarah Penner. Der er man altså godt og nemt underholdt. Bogen den handler om Caroline, som bor sammen med sin mand i USA, og de står over for deres 10 års bryllupsdag. Og så opdager hun, at han har en lille affære med en kollega inde på kontoret. Og så gør hun simpelthen det, at hun tager på en drømmerejse for sig selv til London. Og her, der bliver hun præsenteret for noget, jeg aldrig havde hørt om, for jeg er spændt på, om I har hørt om det før. Mudlarking. Mudlarking. Er der nogen, der ved, hvad det er? Nej. Igennem London, der flyder jo Themsen. Og Themsen har jo i århundreder fungeret som skraldespand for byens indbyggere. Man har kastet alle mulige ting og sager ud af vinduer og læsset det ud i floden, fordi så var det jo væk. Og det er der simpelthen nogen, der de sidste par hundrede år har syntes var spændende at gå og rode i, når der var lavvande i floden, så mudlarker man. Og nogen finder skatte, og andre finder skrammel. Og Caroline, hun finder en gammel apotekerflaske fra 1791. Og hun bliver interesseret i denne her apotekerflaske, der er der indgraveret en lille bitte bjørn. Og så går hun ellers på jagt efter historien bag den. Og så får man Nellas historie. Nella havde i 1791 et hemmeligt apotek i en af Londons mørke og skumle gyder. Hun holder både sig selv og apoteket i byens skygger, for det er nemlig ikke medicin, hun fremstiller, det er gift. Og giften kan kun købes af kvinder, som gerne vil af med et eller andet skummelt mandligt familiemedlem eller andet bekendtskab. Det er det, Nella gør, og det er det, Caroline hun får færden af. Det er en spændende og virkelig hyggelig roman. Og hvis man er glad for London og en lille smule kendt der, så er det altså simpelthen bare så
hyggeligt og sjovt at høre om de steder, man selv har gået rundt. Og jeg har simpelthen sagt til min veninde, som jeg plejer at tage til London med en gang imellem, at næste gang, så skal vi have gummistøvlerne med. Jeg sad og tænkte på, kan jeg vide, hvad vi kan finde i søerne? Ja. Det vil vi måske helst ikke vide. Så, jamen er det ikke også et eller andet sted med, at man kan se folk, der kaster sådan magneter ud? Og fisker, det synes jeg, jeg har set i en eller anden udsendelse over på Bornholm eller sådan noget. Ja. Nå. Jeg har Elisabeth Strump med til jer, den der hedder O. William. Og det er sidste bind i trilogien om Lucy Barton. Og den her, den kan sagtens læses uafhængig af de to andre. Men den første, det er Mit navn er Lucy Barton. Og så nummer to, den hedder Alt er muligt. Og så er der nu så kommet den her O. William. Lucy, hun er mønsterbryder. Men det er jo altså svært at ryste sin fortid og sin opvækst af sig. Lucy, hun voksede op under meget fattige kår i en, kan man godt sige, ret dysfunktionel familie. På trods, og så også med hjælp fra en af hendes lærere i skolen, så kommer Lucy videre i skolesystemet og får en uddannelse, og hun bliver forfatter, og hun bliver gift med William, og sammen får de to døtre. Her i bind 3, der er hun blevet enke, og hun savner hendes mand David forfærdeligt. Det er altså ikke William. Fordi de to, de er blevet skilt, og det er de blevet for en hel del år siden. Men de to har alligevel et tæt og et fortroligt forhold. Mens Lucy som sagt så er blevet enke, så er William blevet skilt. Og hvis jeg husker rigtigt, så er det vist tredje gang. Og han er ret mør i kanten. Hans ekskone, hun har altså givet ham et abonnement på en slægtsforskningsside. Og af den vej, så finder han faktisk ud af, at hans mor ikke har fortalt alt, mens hun levede. Og det ender så med, at Lucy og William, de tager på en rejse sammen tværs over USA, hvor han håber på at finde sin halvsøster. Og så vil jeg altså ikke sige mere. Men det her, det er... Hvis man igen kan lide at læse om familierelationer, og hvis man er nysgerrig på mennesker. Fordi familiehemmeligheder og ægteskaber, de sætter spor, jeg er lige ved at sige, før, under og efter. Og jo både på de voksne, men jo altså også på børnene, fordi vi bliver jo ligesom hinandens livsvidner. Jeg vil sige, snyd ikke jer selv for at lære Lucy Barton at kende, eller for den sag forfatteren Elisabeth Strout og hendes litterære univers. Og blandt andet hendes bøger om Olive Kitteridge, de har altså også min varmeste anbefaling. Fordi hun skriver altså med stor medfølelse, og jeg synes simpelthen, hun er så klog forfatteren. Og det er som om, at hendes romanfigurer, de bliver altså levende mennesker. De bliver de i hvert fald hos mig, og ikke bare nogle navne og nogle figurer, der er i en trykbog. Så virkelig, jeg synes, at det er... Ja, jeg er meget begejstret for både hendes bøger, men i høj grad også forfatterne. Ja? Ja. Så skal vi have endnu en krimi. Denne her gang er en skotsk forfatter, der hedder Alison Balsham. Og bogen den hedder Tattoo-tyven, og det er også første del af en ny krimiserie. Og der er også et par her, og det er kriminalkommissær Francis Sullivan og tatovøren Marnie Mullins. Francis Sullivan, han er troende katolik, han er ung,
og han er nyudnævnt kriminalkommissær, så han har altså noget, der skal bevises. Marnie Mollins, hun er på mange måder hans modsætning. Hun er sidst i 30'erne. Hun lever af sit tatovørarbejde, og måske kan man sige, at hun lever en lille smule i skyggerne. Og hun er ikke særlig arty, hvor han er meget arty. Men i hvert fald, så er de er et umage par, og det er i starten i hvert fald heller ikke med deres gode vilje, at de bliver nødt til at arbejde sammen i opklaring af nogle ret uhyggelige mord. Offrene, for der er nemlig mere end et offer, der er flere ofre, de bliver fundet rundt omkring, og fælles for dem er, at de alle er tatoverede, og tatoveringen er blevet flået af dem. Ja, værsgo at spise. Marnie, hun bliver involveret i det her, fordi hun finder det første offer. Hun er i parken, og da hun åbner låg til en container, så ligger liget der. Hun har tidligere i sit liv haft dårlige erfaringer med samarbejde eller kontakt til politiet, så hun ringer ind og anmelder det anonymt, det her. Men ham her, den her fremadstræbende unge kriminalkommissær, han får jo fundet ud af, hvor kom den her anmeldelse fra, og så står hun ellers med begge ben i suppedasen. Den er virkelig spændende, og man kommer til at holde af både kriminalkommissæren og Marnie. Og så er der det ved den, at den foregår i Brighton. Og der er altså et eller andet med, når omgivelserne i en bog er beskrevet på den helt rigtige måde, så kan det bare noget særligt i forhold til stemningen, og det kan den her. Så vil jeg også sige, at man følger også ind imellem morderens tanker i nogle af kapitlerne. Det var jeg nødt til at springe en lille smule hen over en gang med. Men derfor var det alligevel en god bog. Så den kan jeg også godt anbefale. Men det er jo sådan, at nogle bøgers beskrivelser, de kan jo få lyst til, at man at skal man på rejse, ikke? Jo, ja, det kan jeg. Og skal ud og opleve de steder. Ja. Nå, vi bliver nu lige i Danmark her, sammen med Ulf Pilgaard, som jeg jo snart skal møde, fordi han kommer til Bjerringbro og holder foredrag, men jeg må desværre sige, at det er altså udsolgt. Men han har skrevet den her biografi, der hedder Hellere halvgammel end helt død. Og den bog, den har han skrevet i samarbejde med journalist og forfatter Ole Sønniksen. Måske har I stødt på ham tidligere. Og der kommer jo altså jævne mellemrum biografier med omkring skuespillere, og det er sådan den her bog her. Synes, at Ulf Pilgaard, han fremstår som en positiv, og nu siger jeg livsulten, jeg ved ikke, hedder det det? Livsulten mand. Ja. Og det er jo altså ikke fordi, at der ikke har været modgang og sorger i hans liv, fordi han mistede jo sin højt elskede kone. Man kan næsten, altså det får han i hvert fald, altså man kan helt mærke, hvor glad han var for sin kone. Og så mister han jo altså også sin søn. Og jeg vil også sige, at man sidder som læser og fornemmer, at det er virkelig en ærlig og også en meget følsom Ulf Pilgaard, som fortæller sine erindringer og sin livshistorie. Det er især anekdoter selvfølgelig om hans lange liv i skuespillerbranchen, men altså også den private Ulf med tråde tilbage til hans barndom. Han er jo egentlig oprindeligt fra Skive. Og også hans ungdom og hans, ligesom hans rejse til at blive skuespiller, for han startede jo ud med også at læse teologi. Og han deler gavmildt ud af tanker om venskaber, humor, ja sågar seksualitet, om tro og meget, meget mere. Jeg vil sige, at jeg var ret godt underholdt, og faktisk så blev jeg altså også rørt flere steder. Apropos det der med, at man næsten kan komme til at fælde en lille tår ind imellem.
Og det gjorde jeg faktisk, da han fortæller omkring sin monolog i Cirkusrevyen under, eller ja, dengang han tog fat i Mohammed-krisen. Og det var jo sådan, altså det var jo, nu er jeg lige ved at sige sprængfarligt stof jo, altså, fordi det var jo noget, der fyldte rigtig meget. Men som han skriver også, at når vi betragtede os som den toneangivende revy i landet, kunne vi på ingen måde lade som ingenting. Og så kender vi jo altså også Ulf Pilgaard, når han paroderer dronning Margrethe. Og i starten, der skrev folk ind og anklagede dem for majestatsfornærmelse. Og så ender han med at skrive, ja, nu skriver de nærmere ind, hvis der ikke er et royalt nummer. Og det er som han siger, sådan er det, at tingene de flytter sig. Det her, det er en bog, som jeg helt sikkert, eller som helt sikkert vil falde i mange biografilæsers smag. Og selvfølgelig også, hvis man bare er nysgerrig på, hvem er Ulf Pilgaard egentlig. Bogen, den er meget velskrevet, og den er også meget tænksom. Og så apropos dronning Margrethe, så vil jeg da gerne gøre reklame for et lille arrangement, vi har den 9. marts. Og der kommer jo kongehusekspert Lars Hovbakke. I har garanteret set ham i fjernsynet, når han udtaler sig om kongehuset. Og den aften, den vil så handle om Margrethes 50 år på tronen. Men det er den 9. marts, hvis der er nogen, der er nysgerrig på det. Ja. Så har jeg en lille perle af en bog. Den er skrevet af David Park, og den hedder Det lange løb. Og man kan sige, sådan udseendemæssigt, så gør den ikke meget væsen af sig, men nogle gange, så kan små bøger altså være store bøger alligevel, og det er den her. Man følger 5 forskellige mennesker i bogen, og de har alle meldt sig til et 9-ugers løbeprogram. Titlen er Fra sofaen og til 5 kilometer i et stræk. Og målet, i hvert fald det helt konkrete, det er jo at kunne løbe 5 kilometer i et stræk. Men derudover, så har de også hver især et personligt mål med det her løb. Og det er det, man hører om i kapitlerne. Hver person har sit eget kapitel. Nogle forsøger at løbe fra noget, og nogle forsøger at løbe til noget. Morris, som er den, der indleder bogen, det første kapitel handler om ham. Han er begyndt at løbe, fordi han er jo blevet alt for tyk. Han har også mistet sin kone, og han lever en hel del af færdigretter og sådan noget, hurtigt noget der. Og det sætter sig også lynhurtigt på kroppen. Så har han altså meldt sig til det her løb, fordi han har fået en svigersøn, som han ikke kan fordrage. Og han har en mistanke om, at han ikke er rar ved hans datter. Og han vil simpelthen kunne ile hende til hjælp, hvis hun en dag får brug for det. Det de alle sammen i bogen får som en ekstra gevinst, det er fællesskab og følelsen af at kunne. Jeg gør det her, og jeg kan det her. Og det er en vidunderlig lille bog. Og jeg vil lige læse en lille smule op fra kapitel nummer 2, som handler om Kathy. Og jeg vil advare på forhånd. Det er en lille smule frækt. Jeg håber, I kan tåle det. Kathy er en meget sød, meget midaldrende bibliotekar. Og hun har set, at Morris, han har lidt svært ved at klare distancen med det her løb. Så hun er så venlig, så hun løber op ved siden af ham, og sådan snakker lidt til ham, og opmuntrer ham lidt, og sådan noget. Og nu skal I høre. Jeg tror, Morris trænger til lidt opmuntring. Det er derfor, jeg snakker med ham og gladeligt løber i hans tempo, selvom jeg godt tror, jeg ville kunne løbe lidt hurtigere. Men skildpadden og haren og alt det der.
og der er noget vagt nostalgisk over at høre en mand stønne tungt i mit øre. Noget, jeg ikke har hørt i de over 10 år, der er gået, siden min ægtemand og jeg gik hver til sit. Selvom det nu mest var ham, der gik til sit. Eftersom han uden varsel stak af med en kollega fra arbejdet. Og sandt at sige, havde der heller ikke været meget stønnen i årene, inden han forlod mig. Morris har stadig prismarkater på solerne af sine løbesko, og indimellem lyder hans vejrtrækning mindre amorøs i mine ører, og mere som en kogende kedel med for lidt vand i. Men han virker rar, og han må tilgive mig, at jeg nu kommer til at tænke på noget, en kvinde engang fortalt om sit rendezvous med en af lignende statur. At det var som at få et garderobeskab væltet ned over sig og blive prikket til med nøglen. Men på den anden side kan jeg aldrig tænke på garderobeskabet uden at huske, at de indimellem fører ind i forbløffende, smukke, sneklædte verdener. Det er den historie, jeg allerbedst kan lide at læse højt for børnene i bibliotekets bogklub. Mange af de nye børnebøger er, skønt vældig opbyggelige, drevet af tidens hotteste sociale problemstillinger, og jeg tror, at børn sommetider bare har brug for historier. For løver og onde hekse, for mystik og forundring. Faktisk har vi alle brug for historier, og selvom det sikkert stempler mig som en ren kliché af en gammeldags, forstokket, leverplettet, støvet bibliotekar, har jeg aldrig fundet nogen, der var bedre til at fortælle en historie end Charles Dickens. Jeg ved, at mine kolleger synes, det er ustyrligt morsomt, men når jeg tager til London, besøger jeg altid hans hus i Doughty Street. Der har de hans skrivebord og stol, han sad og skrev på, og endda et stykke af træmmerne fra gældsfængslet, hvor Dickens far sad indespærret. Sådan er denne her bog, og den er ikke kun sjov, for senere i det her kapitel, der fortæller Cathy om, at hendes eneste datter bor i Australien, og de snakker kun sammen over Skype, og hvor svært det er at nå hinanden over Skype. Rigtig, rigtig fin bog. Den ligger også hos mig, den bog. Nå, Charlotte, du havde en bibliotekar i din bog. Det er der faktisk også i Midnatsbiblioteket af Matt Haig. Det er en skolebibliotekar, og hun hedder fru Ellen. Jeg undersøgte lige inden vi skulle på her, om der var nogle af bøgerne på e-regionen, enten som lydbog eller som e-bog. Og det her, det var faktisk, tror jeg, den eneste, jeg fandt som en e-bog. Jeg synes, man lærer meget af at læse bøger. Blandt andet lærte jeg ved at læse den her, at en af livets regler, det er, stol aldrig på en, som er grov over for lavt lønnet servicepersonale. Det synes jeg er klogt. Og videre, det er ikke det, du kigger på, der betyder noget, det er, hvad du ser. Kan I lige sidde og tænke lidt over? og så det der Midnatsbiblioteket. Er det ikke bare en overskrift, alle vi bogelsker, vi synes, lyder godt? Og det her, det er en bog, der handler om, hvad nu hvis. Og så sætter jeg lige tre prikker. Og må ikke de fleste af os, vi kan have den her tanke, det der med, hvad nu hvis, at jeg havde en rig onkel i Amerika, som jeg ikke vidste, jeg havde. Hovedpersonen i bogen, det er Nora, hun er i 30'erne, og hun er virkelig, virkelig, virkelig kørt surt i sit liv. Altså virkelig sur. Så den dag, at hendes kat bliver død, så er nok simpelthen blevet nok, og hun vælger at tage en overdosis. Da hun vågner, så befinder hun sig i Midnatsbiblioteket. Og det er altså sådan et sted mellem liv og død.
Og det her bibliotek, det bestyres af hendes gamle skolebibliotekar, fru Elm. Og da jeg sådan hørte det her ord, fru Elm, så kom jeg sådan til at tænke på træet som symbol på liv, altså Yggdrasil, og vi siger livets træ og kundskabens træ. Og nu skal I altså lige høre en lille beskrivelse af det her sted, hvor hun er endt. Bøgerne var alle vegne, på hylder så tynde, at de nærmest var usynlige. Alle bøgerne var grønne, grønne i et væld af nuancer. Nogle af disse bind havde en mørk mosegrøn farve, nogle en mere livlig og lys chartreuse, nogle var kraftigt smaragdgrønne, mens andre havde en sommerplænes frodig grønne farve. Og apropos sommerplæner, til trods for, at bøgerne så gamle ud, føltes luften i biblioteket frisk. Der var en frodig, græsagtig, udendørs duft, ikke gamle binds støvede lugt. Bogreolerne syntes at fortsætte i det uendelige, i lange lige linjer mod en fjern horisont, som perspektivlinjerne mod forsvindingspunktet i et kunstprojekt i skolen, kun brudt af en korridor nu og da. Hun valgte en tilfældig korridor og gik ned ad den. Ved den næste gang drejede hun til venstre og følte nu, at hun var faret vild. Hun ledte efter en vej ud, men der var ikke noget exit-skilt. Hun prøvede at gå den vej tilbage, hun var kommet, men det var umuligt. Til sidst måtte hun indse, at hun ikke ville finde udgang. Det her er ikke normalt, sagde hun til sig selv, for at finde trøst i lyden af sin egen stemme. Slet ikke normalt. Der var ingen titler eller forfatternavn på bogryggene. Udover nuanceforskellene var den eneste variation størrelsen. Bøgerne havde samme højde, men forskellig tykkelse. Nogle havde 2 tommer brede rygge, andre betydeligt mindre. Et par af dem var ikke meget mere end pamfletter. Hun strakte sig for at trække en bog ud. En mellemstor bog i en mat olivengrøn farve. Den så lidt støvet og slidt ud. Inden hun havde fortrukket den helt ud fra hylden, hørte hun en stemme bag sig, og det gav sæt i hende. Vær forsigtig, sagde stemmen. Nora vendte sig om for at se, hvem det var. Og det var altså fru Elm. TV Midtjylland. TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område. Vi sender hver dag 14.30 til 15, 16 til 16.30 og 22 til 22.30. Du kan altid se eller gense vores udsendelser på tvmidtjylland.dk eller på vores YouTube-kanal.